Hej folkens. Hej folkens. Der står lidt lidt nice ting foran her, fordi I ved godt, at jeg her for nyligt, der opgraderede jeg jo min computer. Der fik jeg jo 289 Ti i den og en 4K skærm. Og den skærm der var som Rita en anelse misundelig over den. Hun synes den var rigtig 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 flot. Jeg blev meget jelly over den, så jeg tænkte... Vi tænkte, vi henter boksen op fra kælderen, og så stiller vi den her. Yes. Så det vi har gjort. Ej. Ja, for jeg kan rigtig godt lide boksen. Ja, det var faktisk det, hun var lidt jelly over. Hun havde faktisk meget lyst til at have boksen, så jeg sagde, det kan du godt på, så hun har fået boksen. Nej. Hun var rigtig, rigtig imponeret over farverne på den og så videre. Altså, det vil sige, ja... Yep. We know, hvis du skal have perfekte farver, så køber du, hvis du skal have gode farver, så køber du en IPS. Men den her har faktisk en rigtig, rigtig fine farve. Er et tændpanel at være, er farverne faktisk rigtig, rigtig pæne. Jeg kan personligt synes, de er virkelig pæne. Og så er det ikke en særlig dyr 4K skærm. Og hvad vil hjælpe som Rita meget i sådan noget som grafisk arbejde? 4K hjælper en del der. Så derfor, der har vi købt en 4K-skærm til hende, eller hun har faktisk købt den, jeg har ikke købt den, det er som Rita, der har købt den her skærm her. Samtidig med det, jamen så har vi gjort lidt mere opgradering ud af det, fordi at hendes computer, den er alligevel, det er alligevel 2 år siden, vi byggede den. Første gang, vi byggede den, det var dengang, vi gik i 2. G, så det er nok 3 år siden. Ja, det er lang tid siden, vi byggede den computer til hende, og den har ikke rigtig blevet opgraderet lige siden. Og den har lige nu en 120 GB SSD, fordi på det tidspunkt, der kostede det altså en del penge. Der var en 120 GB SSD, det var ret dyrt. Det var sådan 800-900 kroner. Men nu når SSD er blevet rigtig billig, hun har tit haft problemer med plads på SSD'en, så derfor har vi købt et stykke Samsung S850 Evo. Lige nu er der en 130 Evo, tror jeg det er, men 830 bla bla. Men den hun har, den er en 120 GB, den er den 500, så hey, 4 gange mere plads på... på C-drevet. Du ved, nogle gange ikke, det er lidt den der med, at du har 120 GB på dit C-drev. Du skal bare sørge for at installere programmer andre steder og sådan noget, ikke? Men du ved, det er altid nemmere sagt end gjort, så ender man med at ting, der ligger sig på C-drevet hele tiden, og så ligger der fylder op. Så derfor så tog vi en større SSD, fordi det kan ikke være noget godt. Men så er nok den smarte seer, der vil sidde og se med og tænke, Robin, 4K, det kræver rigtig, rigtig meget at trække 4K. Og hvilket grafikkort har som Rita? Jamen hun har en HD 7870, mener jeg det er, hvis jeg husker rigtigt. Og ja, det er ikke et super kraftigt grafikkort til 4K, så ja. Der sidder hun selvfølgelig lidt i den lidt negative del, og hun har også en anden ting, det var jeg opdagede, at når hun brugte Photoshop. Jamen fordi at hun tegner i så høj opløsning, og fordi at hun har så dyb history på Photoshop, jamen, så var den faktisk, gik den direkte op, smæk op på 8 GB forbrug, altså det, hun har af RAM, så den var bare fuldt brugt af hendes RAM. Hvilket betyder, at den også laggede meget i sidste ende. Ja, fordi at den jo ligesom blev nødt til at begynde at bruge harddisken eller SSD'en som lager, hvilket ikke lige er det bedste, når du har i stedet for RAM. Så derfor var der to upgrades, den også skal have ud over en ny skærm og SSD, fordi den nye skærm, med det hun har nu, vil det være lidt tvivl, som hun kan trække det. Så hvad er det så for en heldig upgrade, hun kan få? Jamen, hun er lidt heldig. Jeg har den her computer, vi vil sige på den her min gamle computer. Og ind i den, der ligger mit gamle 87 Ti. Jeg testede den inden, at jeg... Hold da, nu skal ikke så røre det hele. Jeg testede grafikkortet her, inden jeg skiftede den ud. Og den kørte faktisk 4K helt fint i de fleste spil. Altså i spil som Team Fortress 2 og sådan noget der, også nogle af de mere krævende spil, hvis du satte indstillinger lidt ned, kunne du godt køre 4K uden problemer. Så derfor passer det fint, at hun kan få med det gamle 87 Ti i hendes computer, og så kan den kræve det. Jeg spiller jo ikke så super krævende spil igen. Ja, ved mig fandt jeg ud af, at du skal op i de rigtig krævende spil, før at du rent faktisk har brug for mere end 87 Ti. Til gengæld i de spil, jeg har spillet, hvor du kræver det, der er det også virkelig det værd at have det bedre. Men der er også en anden ting ved det her. Min gamle RAM. Jeg har 16 GB DDR3 RAM her. Og hvad har som Rita lige nu? Hun har 8 GB RAM, så derfor kan vi også fordoble hendes RAM i computeren. Hvilket bliver en stor upgrade, fordi at ja, som sagt lige nu, der er hun altså begrænset til... til de her
små 8 GB, hvor at det at få de 8 ekstra, jamen det skal nok give en dejlig boost i Photoshop osv. Så ja, lad os komme i fuld gang med at få kopieret det hele, fordi at vi har ikke tænkt os at clean installere, fordi hendes Windows-kopi er ikke, hendes Windows-installation er ikke ret, hvad kan man sige, fucked eller noget. Den er faktisk ret fin lige nu, den fungerer helt perfekt, der er ikke nogen problemer med den. Så vi kopierer den bare direkte over på SSD'en, og bagefter det, jamen, så kan vi få opgraderet til Windows 10, og ja. Så bliver den så god som ny. Så bliver den lige så fin. Og så bliver det en rigtig, rigtig fin upgrade. En ting, vi faktisk havde snakket om, det var faktisk, om vi skulle opgradere hendes processor. Fordi den her har en 2600K, hvis I ikke ved, det er en af de ældre Sandy Bridge-processorer, men de er kendt for overclock rigtig, rigtig godt. Og i starten troede jeg faktisk, at vi havde cheaped out. Jeg troede faktisk, vi havde lavet en cheap dengang, at vi købte hendes computer, og vi havde købt en processor til 400 kroner mindre, men fandt ud af, nej, vi havde faktisk købt den bedste i5, som man ikke kunne på det tidspunkt. Så vi har faktisk cheaped out. Det kan godt være, at den er potentielt faktisk godt i sådan noget som Photoshop faktisk kunne være bedre på grund af hyperthreading og sådan noget, men det er ikke sikkert. Så derfor lader vi lige det hele ligge her, især fordi, at hvis vi skulle ændre på det, så skulle man få det her motherboard ind, som er væsentligt ældre end det, hun har. Så det ved jeg ikke om det. Det tror jeg ikke, det er nok det er værd. Men ja. Lad os komme i gang med at få sat det hele i computeren og se, hvor godt det kommer til at køre. Så sidder den SSD i. Godt se, den flyver lidt lige nu, det er fordi, vi har et DVD-drev, den her. Og ja, den har vi bare lige taget ud, og så bare lige sat SSD'en i. Og se, den flyver jo lige så fint. Jeg vil ikke anbefale at gøre det her, by the way, men til en SSD, der kan du godt gøre det. Hvis det er en harddisk, lad være, du dræber den. Og ja, det kan I så se, der har vi en 7870, hvis jeg husker rigtigt, som er hendes grafikkort, den har lige nu. Og det er så sagt det grafikkort, der bliver skiftet ud, fordi det grafikkort her sandsynligvis ikke godt kunne, nok ikke lige er verdens bedste valg til det hedder 4K. Så ja, lad os få kopieret alt over til SSD'en, og det kan vi så nemt gøre. Jeg har allerede rodet lidt op på computeren her, bare en lille smule. Og vi kan starte det, der hedder Samsung Data Migration. Det er egentlig jeres standardprogrammer. Næsten alle, der laver SSD, har sådan nogle programmer her. Det eneste, vi gør, er, at vi trykker start. Og så kan vi se, at vi kan kopiere disk 1 til disk 2, og så vil den bruge bare det. Og ja, det er så simpelt. Vi trykker bare start. Og ja, bla bla bla. Og at vi ikke kan... Så står der pretty much også bare, at ja... Du kan ikke, du skal lige huske at lukke alle dine ting og sådan noget fis der. Men det er sådan set det, så lad os bare trykke start. Og nu vil den begynde at kopiere alt over til den nye SSD. Så ja, lad os se, hvordan det kommer til at gå. Så er rammene sat i. Og så er grafikkortet også flyttet over. Det gamle ram, der sad i den her computer her. De er muligvis en lille smule bedre end de nye, der er sat i. Altså, de her, de er 1866 MHz RAM, hvorimod det der, de er 1600, men helt ærligt, så siger det ikke ret meget i sidste ende. Så det går skam nok. Og så sidder grafikkortet der, og der er to ting, der måske skal ændres på den her en gang. For det første, den er standard køler. I know, det skal skiftes på et tidspunkt. Især fordi den her processor faktisk kan overclockes, hvilket måske vil være en god ting at gøre. Men en anden ting, der måske skal ændres også, det er strømforsyningen er en eller anden cheap ass OCZ eller andet en. Og den er ikke engang 80 plus bronze, den er 80 plus, og den er 500 watts. Det er nok til det her, men hey, det kunne måske være fint nok, hvis nu det havde været en 600, der var 80 plus gold eller et eller andet sted for. Men det kan man altså se på senere. Så der sidder alle de 16 GB RAM i, og det er rigtig fint er, at de købt forskellige tidspunkter godt nok, så det er dejligt nemt at lægge dem i de rigtige par, så ja. Så lad os starte bagstedet op og se, om det virker, og jeg har allerede kopieret alt indhold over på den nye SSD. Det er også ret tydeligt, den gamle. Den, der ligger her. Den er kun på 120 GB, så det er mere end 4 gange så meget plads, så det er jo luksus. Så lad os tænde og se, hvordan det om det hele kommer til at køre. Og så skal vi faktisk bare have installeret Windows 10
og alt andet, og så burde den faktisk næsten være klar. Så, nu er det lige godt, det er godt nok noget tid siden, vi lagde alt andet i, men det hele, det virker nu. Og vi har den nye skærm, man kan også bare se, hvor meget forskel der er på den skærm her, og den der gamle AOC-skærm. Man kan også bare se, den her flikker, dens baggrundslys, det blinker. Der er ingenting, det er en rigtig, rigtig fin skærm ellers. Så, nu virker det hele, hvordan har det ellers kørt det hele? Yay! Godt høre, det er som en reaktion, det har virket rigtig godt. Og ja, fantastisk. Så ja, vi vil sige rigtig mange tak for at I så med. Og ja, bye bye! Bye bye!